Hej YouTube. I dag vil jeg give en lille rundvisning inde på min server. Og IP'en det er det her. Der var det så welcome to XP Craft. Okay. Det er det spawn, som I kan se her. Så er det et sted, hvor du kan opgradere sværd og sådan noget. En pibe. Og så kommer der snart en shop her, hvor du kan købe ting. Diamant, emerald, guld, jern. Så er der nogle huse her. Og så er det så, hvor du kan sælge ud med både. Og herinde, der er sådan nogle ranks der er medejer Energy Hut, medejer Mars Lidden for Kul, medejer, Gud fra spillet, owner, XX Daniskar, XX, det er mig, Gud fast Emil og medejer KFK 15. Og så er der også en PvP-arena, og et fyrtårn, og en brønd, og nogle forskellige monstre ude. Så er der skib her. Og det som vi starter med at give dig, når du kommer ind, det er 64 diamant og sådan noget mad. 64 æbler. Jeg håber du kommer ind og joiner den. Hilsen Kasper. Hej YouTube.